Kort sagt, så var de bedre end os i dag. Det, jeg synes, de specielt var bedre på, det var, at de var stærkere i duellerne. De vandt flere dueller, end vi gjorde. Derved også vandt flere anden bolde. Derved fik sat sig på spillet. Og når vi selv havde bolden, så var vores teknisk kvalitet i dag desværre ikke god nok til at kunne spille ud af AGF's pres og bryde deres organisation ned. Og det var da selvfølgelig lidt ærgerligt over, fordi at det egentlig synes jeg, vi var rigtig gode til det i løbet af efteråret, at netop kunne spille et hurtigt spil. Men sådan bliver det ikke i dag. Vi kommer til at spille alt for langsomt og med alt for mange tekniske fejl. Ændrer det noget i forhold til din tilfredshed med efteråret? Nej, overhovedet ikke. Altså, vi er som igen en kamp. Det er jo ikke det, der gør et helt efterår. Det, der gør, at vi har været stabile i efteråret og arbejdet stenhårdt med alle de ting, både på træningsbanen og når vi spiller kampe. Og det skal vi fortsætte med at gøre, når vi skal til at starte op igen her i januar. Fordi der venter mange spændende kampe igen til foråret. Og vi skal da lære AGF-kampen i dag. Hvad er det for nogle ting, vi har fået problemer med i kampen som i dag? Fordi det skal vi forhåbentlig næste gang, vi møder AGF eller et andet hold, der spiller sammen, som dem kunne gøre bedre. Programmet præsenteres af Unibet, sportsbetting på mobilen.